Og så min kammerat, han er begyndt at suvitte. Er I med på, hvad det er overhovedet? Det er ikke et slang for at tage kokain. Er du begyndt at suvitte? Ja, ja. Nej, det er... Men suvitte, det der med, at engang så kunne du koge kød, eller du kunne stege kød. Nu, det man så gør, det er, du vakuumpakker kød, og så har du sådan en lille maskine, hvor du fylder noget lunken vand ned, og så bløber du det ned, og så ligger det sådan 8-9 timer, og bare ligger bløb, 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 bløb. Du langtidsbader kød, det er det, du gør, Thomas. Jeg er ked af at sige, du er blevet socioassistent for noget kød. Det er simpelthen... Jamen, det er så irriterende også, fordi at det er fint, det smager godt, men er vi enige om, at du ikke er en god kok, hvis du sous-vider? Det er fordi, den gør det hele for dig jo. Altså, den kan gøre, at der er bogstaveligt talt ovenpomfritter, der er sværere at lave, end sådan noget sous-vide der. Det er simpelthen så irriterende også, min kammerat, han er sådan helt... Jamen, Jacob, du må tænke, det er sådan helt videnskab, det er mere sous-vide. Det er helt videnskab. Virkelig? Virkelig? Hvilken del egentlig? Den, hvor du fylder vand i, eller der, hvor du trykker play? Hvad er det?